en perfekt start på dagens ponyløb fik nummer 1 Botars Grim og Sofie Stamhus. Det var virkelig en start, hvor den ramte snoren perfekt. 60 meter efter startede Buller i inderbanen der som to, og vi har med som 3 af nummer 4 Pepsi, og så følger nummer 3 Algonens Jaguar. Ja, Søren, det var en rigtig fin start på Botars Grim, den fik, og altså i dag er det monté for den, men det har det også været de sidste par gange, hvor den er blevet tredje. Ja, det virker som om, at den trives rigtig godt i monté, og Sofie Stamhus, hun har virkelig godt tag på den pony lige i øjeblikket. Den kommer til at gå derud af her nær sidste langside. Hun bærer sin pony om fuld fart, kan man se. Og så er det Bobby, og det er Wonder, der kommer der. Wonder absolut også godt travende, og lige forbi dig er Fots kommet med Rasmus E. Jensen, og Lucille kommer nu her. Det er nogle af de hurtige ponyer, der kommer her. Ja, de har jo startet langt nede bagved nu, og de skal jo have benene på nakken, for den holder altså vældig god fart over på langsiden derovre, Botars Grim, så de skal også have benene på nakken af dem, der kommer rundt svinget her. Ja, det skal de så sandelig, når de har 460 meter frem, og Botars Grim den snart har afviklet halvdelen af sin distance. Så kan man jo se, at det har bagud Flame jo ikke endnu. Nej, lige præcis. Det kommer i hvert fald. Det bliver svært for Flamer at nå frem, sådan som løbet der udvikler sig indtil nu. Under alle omstændigheder så er Botars Grim førende ind igennem sidste sving. Sofie Stamhus har lige kigget sig over skulderen. Hun har ikke øjenkontakt endnu med nogen af dem, der kommer bagfra. Men det er Buller fortsat, der holder anden plads. Det er Pepsi, der er tredje. Og så er det Algonens Jaguar med nummer 3, som ligger som fjerde. I øjeblikket er altså Etnan Kosakainen på anden plads, Jonas Hurt som tredje nu. Og derefter har vi Frederik S. Iversen med Algonens Jaguar som fjerde. Og så er der slip ned til de næste, der kommer ind i billedet her i højre kanten. Og det ser ud, som om de får det svært. Wonder prøver at nå op til Bobby bag ved den Fudge. Men ind i opløbet er der kun 200 meter hjem til målstregen for den førende nummer 1 Botars Grim. Botars Grim fuldt af Buller, 1-4-2 heroppe igennem opløbet. Ude i banen, der prøver der nu at komme et stærkt angreb, det er Lucille. Lucille er vældig godt gående for Mads Vesterlund bagude. Flame er aldeles for hårdt handicappet i dag, men i hvert fald foran Botars Grim. Den lader sig, ja, medmindre den laver nummer nu. Botars Grim, den skal begynde at finde stilen nu her ind mod slutningen. Botars Grim bliver holdt lidt i ørene, og så traver den hjem mod målstregen, men nu må den heller ikke få fejl på den sidste periode, men det gør den heller ikke. Sofie Stamhus, hun vinder på nummer 1 på Botars Grim og gør det foran nummer 2 Buller. Stærk afslutning af nummer 8. Lucille bringer den tredjepladsen fuldt af 4 Pepsi. Femteplads til 3 Algonens Jaguar. Så kommer nummer 7 Fudgin over målstregen, og den blev fuldt op af nummer 5 Bobby. Længere tilbage kommer så nummer 9 Flame, der nøjagtigt får fat i nummer 6 Wonder her kort før målstregen. Ja, vi nemlig, og det er en rigtig, rigtig glad Sofie Stamhus, vi har hernede. Stort tillykke, Sofie. Tusind tak. Du er ekstra glad i dag. Hvorfor? Om han betyder så meget for mig, ham her. Jeg kæmper så meget med ham, og når det så endelig lykkes, så er det fantastisk. Der var sådan lidt uro midt på opløbet med ham. Han tog et par galoptrin, men alligevel så havde du så meget tro på ham, at du godt turde slippe tøjlerne og så lave særsgestus og klappe ham allerede før målstregen. Den var nået. Ja, altså... Jeg har sådan okay styr på ham, sådan, når han sådan begynder at slappe af og sådan noget. Og det gjorde han op mod mål, og jeg synes ikke, de kom for tæt på, så jeg tænkte, det gik. Du har rigtig fundet vinderformen her i efteråret. Hvad er der sket? Jamen, jeg ved det faktisk ikke. Jeg har fået nogle rigtig fine rideture, og de har bare været i form. Og jeg kæmper med nogle ting lidt selv lige for tiden, så jeg kæmper rigtig meget med også med hestene. Og Så jeg tænker bare, at det er derfor, det lykkes lige på tiden. I plejer også at gå meget op i, hvem der vinder det her championat, både for ponykuske og ponyrytter og sådan noget. Hvor meget betyder det, at du lige pludselig måske godt kan begynde at lukke lidt til det også? Jamen, det er fantastisk. Det troede jeg faktisk ikke på, da jeg allerede var bagud med 2 her for nogle starter siden. Men så nu lykkes det hele lige pludselig, så jeg begynder at tro mere og mere på det, da jeg har en del andenpladser og tredjepladser. Så jeg tænker, det også kan give mig sejren i det der monté-championat. Bliver der fuld gas her de sidste par løbsdage? Ja, nu skal jeg lige have fundet ud af, hvem jeg skal ride på her den sidste gang. Det har jeg ikke helt fundet ud af nu, men jeg håber, jeg får en god ridetur der også, så det hele, så den er sikkert, det er monté-championat.
Vi har haft reklamer for julefræs i Billund her på kanalen tidligere i aften, men får vi også der at se dernede? Det tror jeg ikke. Min egen pony, hun styrer sit eget liv lige for tiden. Der, hende har jeg givet lidt op på og skal nok sælges. Så jeg tænker ikke, der bliver flere starter for udebane for hende for mig. Men i hvert fald tillykke besejret med ham her i dag. Tusind tak.